Lars er nanoteknolog på Haldor Topsø. Han forsker i at fjerne svovl fra råolien. Noget af en udfordring. I dag skal jeg over og kigge på nogle nanopartikler, som vi forhåbentligvis har fået syntetiseret. Det bliver lidt spændende, fordi sidste gang der lykkedes det ikke. Så skal jeg ind og se, om prøverne er blevet færdige. Og forhåbentlig så er der noget på. Nej, er det min prøve? Yes, mange tak. Jeg hedder Lars, og jeg er kandidat i nanoteknologi fra Københavns Universitet. Mit arbejde går ud på at studere nanopartikler, som hjælper til med at få fjernet svovl fra råolien. Så når vi brænder benzin og diesel af i vores biler, så får vi ikke svovl ud i atmosfæren, som er sundhedsskadelig for os mennesker og også for miljøet omkring os. Så tager vi det ind til mikroskopet. Nu er prøven blevet monteret i prøveholderen, og den er klar til at blive puttet i mikroskopet. Så bliver det spændende at se, om der er kommet nanokrystaller på prøven. Som sagt, så lykkedes det jo ikke sidste gang, men i dag har jeg en god mavefornemmelse. Så nu leder jeg efter, om jeg kan se nogle krystaller på vores prøve. Yes, her der har vi to sorte streger. Så er det altså lykkedes at få lavet nanokrystallerne ved en lavere temperatur. Og det er første gang, vi har set det. Og det er lige præcis det, at jeg er på jagt efter. Det er at være med i udviklingen af de her katalysatorer, som har til formål at forbedre miljøet. Det har jeg det rigtig godt med. Så føler man, at jeg har bidraget med noget. Nu har jeg det godt.